Anders Theil en halv sæson, der har budt på svingende resultater her i Roskilde Park og svingende præstationer også. Nu venter der så den sidste hjemmekamp, før vi går på sommerpause mod FC Fredericia. Hvad er det, der skal ud og leveres for, at vi får de fornødne 3 point i den kamp? Jamen, vi skal ud og jagte for fuld skrald den her sejr, ikke, som kan holde os helt oppe til sidste runde. Vi har haft et par sætbolde her, hvor nogle af de andre hold har sat til, og det tror jeg ikke, det bliver de sgu nok ikke ved med at gøre, så vi skal i hvert fald sørge for at få 3 selv, ikke, men det bliver jo rigtig svært, for at jeg har jo senest slået Hobro og også slået Vendsyssel og er et rigtig, rigtig godt hold, så det bliver en svær kamp, og også et hold, som et eller andet sted kommer herover og ikke kan undgå at tænke på, at de skal have 1 point, så er de fri af det der råd, de ligger og er med dernede i bunden, ikke? Så det bliver en svær kamp. Og det er klart, at vi selvfølgelig gerne vil have opbakning på lægterne. Hvorfor skal folk komme på stadion på søndag? Jamen, det skal det jo for at komme og støtte holdet jo. Det er jo det, der handler om. Men, altså, der er jo gode og dårlige tider for et fodboldhold, som det altid være, men derfor skal man jo være lojal over for det og komme og bakke op omkring tingene. Det synes vi også, at vores fans er rigtig gode til. Det er klart, at forventningerne har været skruet højt op. Der er jo desværre også nogen på den anden side af linjen, når vi starter kampen, som gerne vil noget andet, end vi vil engang, men sådan er fodbold jo. Men kom og støtte os og vær med til at hjælpe os til at få de 3 point, så det bliver spændende til sidste runde.